Lars Nørgaard er en af de kunstnere, jeg har interesseret mig for siden slutningen af 80'erne. Han er en del af de vilde. Erik Frandsen, Lars Nørgaard, Kvium, Lemmertz, Peter Bonde osv. Og i 92, der køber jeg det her herlige værk. Der er et stort værk. Det er nok det største værk på det tidspunkt, jeg har købt. Det er vel 2x3 meter. Og det køber jeg ude på hans værksted, ude på Frederiksberg. Og jeg har egentlig ikke været i detaljerne med det. Jeg kan bare se, at det er figurativt, det er godt malet, og så ekspressivt. Det er sådan, ja, det gør indtryk på mig i hvert fald, det her. Det gør det. Og vi aftaler så, at Lars skal komme ud og hænge det op ude på kontoret, og jeg spørger ikke nogen. Jeg tager chancen og siger, vi hænger det op nede i receptionen, fordi det er et godt værk, det er et stort værk. Det passer jo i størrelse, passer det jo til en reception. Og der er samlet det, og vi hænger det op. Og allerede på første dag, en af mine rigtig gode kolleger, altså, som jeg kan stole rigtig godt på, han siger til mig, nej for helvede, det der værk, det får der altså bare problemer med. Men uden han skal ikke sige noget, men han vil ikke sige noget negativt. Men der sker faktisk ikke rigtig noget af, altså det er ekspressivt, det kan man se på det. Der ligger en mand nede i bunden, og som om han har drukket for meget, han er måske tømmermænd. Men ellers så der sker ikke noget i starten. Min kollega, højesteretssagføreren H. Møring Andersen, kom ind på et tidspunkt og siger, nej, dejligt billede. Ej, hvad er det flot. Prøv at se det op. Det er et fantastisk flot hestehoved. Og så siger receptionsdamen til ham, ved I hvad, højesteretssagfører Møring Andersen? Det er ikke et hestehoved. Det er to unge mennesker, der ligger og elsker. Ja, det kunne jeg så godt se. Men der sker ikke noget. Det får lov til at blive hængende. Indtil den dag, hvor jeg møder på en chefsekretæren, Lone, der spørger mig, Leif, kan du ikke prøve at fortolke lidt på det her billede her? Kan du ikke sige, hvad foregår der i det her billede her? Du er så god til at fortolke. Og så siger jeg til jo, det kan jeg da godt. Kan du ikke se manden oppe i venstre øverste hjørne? Han står i en sjov positur. Kan du ikke se, han står sådan lidt bagoverbøjet? Kan du ikke se, det er sådan en holdning og en positur, mænd har, når de lader vandet? Står han virkelig? Står han og tisser? Ja, du kan måske også se, at der kommer lidt vanddamp op. Så det kan man forestille sig i hvert fald. Det er svært at se, men det. Nå, hvad så hernede i venstre hjørne? Ja, det er også en mand. Og han har altså en meget, meget opsvulmet venstre overarm. Men hvis du forestiller dig, jeg tror, at Lars Nørgaard, jeg tror faktisk, han er venstrehånd, jeg tror faktisk, det er ham selv, der er gang i et eller andet der. Nej, tror du det? Det er muligt. Bang! Et kvarter efter, så var der sgu partnermøde. Så blev vi indkaldt til partnermøde. Der var jeg partner i firmaet. Så var der sgu partnermøde. Bum! Og seniorpartneren, hendes chef. Det der svineri, det er der fundet lige med det samme. Jamen Helge. I kan ikke se det. Det er min fortolkning. Ikke? Og det er kun min personlige fortolkning. Jamen nu kender vi den. Det der billede, det tager der ned nu. Det der svineri, det vil vi bare ikke have hængende. Så måtte vi altså pille det ned. Det var altså for meget.